Men det er ikke uhyre. Kan du se? Det er de samme ting i mørket, som de er i lyset. Du har vist en god fantasi, Peter. Men ved du hvad? Jeg har noget til dig, der kan gøre dig tryg. Din helt egen natlampe. Nu behøver du ikke at være bange for mørket mere. Okay, godnat, Peter. Dårligt nyt, Peter. Stormen har fået strømmen til at gå. Hey, du skal ikke være bange. Vi skal ikke sidde i mørke. Jeg har min gode, gamle søspejder-lommelygte. Nå, det var da mærkeligt. Jeg plejer altid at have den lige her. Jeg ved, hvordan man klarer sådan en storm. Det bliver sjovt. Ligesom at være på camping. Ikke, Peter? Camping i stuen ville have været sjovt. Hvis bare Peter havde kunnet falde i søvn. Nej, vi har stadig ingen strøm, Peter. Ah? Ja, den sidste store storm gjorde, vi var uden strøm i 4 dage. Men du skal ikke være bange. Jeg ved, at min lommelygte er her et eller andet sted. Peter vidste, at han var nødt til at hente lommelygten, hvis han gerne ville sove i nat. Men tanken om at gå tilbage til hulen alene var alt for uhyggelig. Vil du gerne have resten af de valnødder? Bare spis. Peter havde lukket hoppe ned til hulen. Nu skulle han bare have egerne til at gå med ind i hulen. Det var meget nemmere end forventet. Manden med den gule hat havde ret. Det eneste uhyggelige i mørket var i Peters fantasi. Undskyld. Jeg skræmte dig vel ikke, Peter? Gjorde jeg? Jeg kunne ikke nå hjem, inden det begyndte at regne, så derfor gik jeg herind. Og jeg fandt denne her. Vil du have den? Jeg har udforsket den her hule, siden jeg var dreng. Kom, så skal jeg vise dig rundt. Den aften var strømmen kommet igen. Men Peter ønskede næsten, at den stadig var væk. Og så, efter en dag med uhyggelige skygger og mange mærkelige lyde, fandt Peter ud af, at han aldrig havde følt sig så hjemme som lige netop der. I mørket.
Små aber kan sandelig fylde en hel del. Specielt, når de har mange ting. Godt. Det var det sidste, Peter. Peter? Hør nu, Peter. Tror du ikke, vi kan forære noget af alt det væk, i stedet for at opbevare det i kælderen? Vi får aldrig brug for noget af alt det her. Peter så sådan på det, at man hellere måtte gemme alt, for man vidste aldrig, hvornår man kunne få brug for det. Godt så. Lad os få det ned i kælderen. Der var ikke noget, Hunsen satte større pris på end en ryddelig forhal. Han ville bare ønske, at aben havde det på samme måde. Det må du undskylde, Hunsen. Er det det hele? Det er ikke engang halvdelen. Åh, det er dørklokken i nummer 301, der sidder fast igen. Bare rolig. Hunsen skal nok vise ned i kælderen. Det er fint. Peter, jeg går op og henter flere kasser. Du og Hunsen kan jo finde et sted at stille dem. Ja. Gå nu ikke ned uden at tage noget med. Hunsen besluttede at finde et sted, hvor Peters ting kunne stå. Det slog Hunsen, at det var første gang, han havde været alene i kælderen. Hvor blev den bold nu af? En god forhal hund kender ikke til frygt. Hvad er det, I venter på? Hvorfor bærer I ikke kasser ned i kælderen? Nå, jeg går op og henter nogle flere kasser. Peter var klar over, at et eller andet i kælderen havde skræmt Hunsen. Men han gad nok vide, hvad det var. Hunsen kunne ikke lade Peter gå ned i den kælder helt alene. Han var forhalhund, og det var hans job. Der var ikke noget at være bange for. En kælder var bare et rum fyldt med ragelse. Der var ikke noget at være bange for hernede. Lige bortset fra den uhyggelige lyd. Peter? Er der noget i vejen med jer? Slap af! Der må være et eller andet nede i kælderen, der skræmmer dem. Lad os alle sammen gå ned og se, hvad det er. Ja, jeg er altså nødt til at vente på ham, der skal lave dørklokken. Hunsen ville ønske, at det var ham, der skulle vente på elektrik.
Lørdagen var den bedste dag til at stå på molen og se på båden. Der var slæbebåde, speedbåde, gravhunde og gravhunde. Hey, det er jo Hunsen. Hunsen elskede alt ved sejlsport. Lyden af sejlene, når de fangede vinden. Hvordan dørmanden brugte vinden i sejlene til at få båden til at sejle hurtigere. Og hvordan afstanden blev større til det nærmeste rodehoved af en abe. Hey, jeg vidste ikke, at I var sejlere. Jo da. Hunsen er så vild med sejlsport, at jeg har sat en båd i hans vandskål. Nu kommer han til at tænke på sejlads, hver gang han drikker vand. Og det gør ham glad. Hvis I vil se nogle flotte sejlskibe, så skal I se programmet Piraterne fra Bredballe i aften. Alle udsendelser, der handlede om sejlskibe, var lige noget for Hunsen. Det er bare så godt. Den første gang, jeg så det, fik jeg lyst til at være sørøver. Da det nu var en sejlbåd, ville Peter da gerne levere vinden, så den kunne komme afsted. Lad os komme afsted, Peter. Søfartshistorisk Institut præsenterer Piraterne fra Bredballe. Wow! Hvad vil du sige til at sejle med sådan et skib, Hunsen? Ja, der var et skib, der ikke gik under, bare en abe pustede på det. SS Bredballe blev angrebet af den dristige pirat, Bastian med den sorte hat. Piratfartøj ud for bagbordstævn. Alle mand på posterne. Op i vinden, rorgænger. De skibe var bare så fornemme og flotte. Ville det ikke have været skønt at være kaptajn dengang? Det fornemmeste skib på de syv have var SS Storsnuden. De var under kommando af den verdensberømte kaptajn Hunsen. Der var ingen kaptajn, der var mere begavet, fornem eller storsnuden. Klart skib, kaptajn Hunsen, sir. Mange tak, sir. De ved godt, hvor glad jeg bliver for deres ros, sir. Kaptajn Hunsens besætning var altid disciplineret og effektiv. Ingen anden kunne få så meget ud af vinden som kaptajn Hunsen. Den største sømand i sejlskibenes historie. Men det blev ikke ved med at gå så glat. Der var kommet et nyt besætningsmedlem ombord, da de lossede i Karibien. Den nye første matros Peter var et rodehoved og en abekat med en syltetøjsmand. Men kaptajn Hunsen tog det med ophøjet ro. Han kastede aben i kashotten, så skibet igen kunne være et mønster på orden. Nej, ikke i den træstamme. Peter var ked af, at han havde vækket det nervøse egern. Men nu skulle han altså videre.
Så fik han en idé. Det at spille død var ikke så tosset. Jeg fik lige et nyt opkald om uhyret. Det har lige skræmt kvæget på Rinkens gård. Ha! Men lad mig lige minde børnene om, at det her er bare for sjov. Det er jo kun et savnuhyr. Håber jeg da. Peter huskede på, at possummen godt kunne lide hans fiskemad. Så måske den boede i nærheden af vandet. Vaskebjørne måtte også være natdyr. Men hans possum så ikke ud til at være interesseret i at bo nær ved vandet. Medmindre han boede i en båd. Clint, jeg tror søuhyret er ved at stjæle vores båd. Måske boede possumens familie i byen. Peter løftede ham op, så han kunne være med til at holde udkig. Så husk, søuhyret er bare en gammel fiskerhistorie. Det findes jo slet ikke. Men nu kommer det altså. Det må være mindst 4 meter højt, og lige så frygteligt som en haj med en harpun. Det var efterhånden blevet ud på natten, men Peter havde stadig ikke fundet ud af, hvor possummen boede. Han fandt flere natdyr. Og også nogle dagdyr. Men han kunne ikke finde possummens hjem. Nu var han så træt, at han troede, der var possummer over det hele. Og det var der måske. Possumfamilien boede i et træ. Det er lidt sent at gå en tur. Det her har været noget af en aften. Folk, der har ringet ind om mystiske nattedyr. Peter havde også set natdyr. Bill havde ret. Der var mange af Men Bill tog fejl omkring det med hus og hjem. Lås dørene. Man kan aldrig vide, hvor uhyret dukker op næste gang. Der var ingen, der sov overhovedet. Godnat, Peter. Sov godt. Peter skulle nok sove godt. Men nu, hvor possummen ikke var der mere, fyldte han fuglehuset, så han kunne vågne til fuglesang. Godmorgen, Peter. Så står vi op. Hvad? Peter? Peter havde... Nogle gange kan det være svært at forklare, hvad det er, der gør noget rigtig sjovt. Og andre gange er det meget nemt. Og efter det valgte jeg kun at gå i gult tøj. Nå, det er min limonadebåd. Og den ene sommer tjente jeg nok på den til at købe en ny fodbold.
Hvilket minder mig om, at der er limonade i køleskabet, hvis du er tørstig. Jeg har lige købt ind. Jeg glæder mig til at komme hjem og få et glas iskold limonade. Vær nu en god lille abe. Og de shorts der var en gave fra min farmor. Peter tænkte slet ikke på sjove shorts nu. Han ville have en ny fodbold. Og hvis det virkede for manden med den gule hat med en limonadebod, så kunne det vel også virke for Peter. Hej Peter! Det er godt nok varmt i dag. Nå, du vil have en citronkasse. Værsgo, bare tag en. Peter havde nu fået sin helt egen limonadebåd. Og det var da ret nemt. Hvor er det varmt i dag. Hey, er det limonade, du har der? Tak, men jeg kan ikke drikke alt det. Har du ikke et glas? Det er stadig lidt for meget. Hvad med at... Sådan, det er et passende glas. Peter havde slet ikke tænkt på, at man kunne dele et stort glas til to små. Lækkert! Men du skal da have lidt for det. Sikke en god forretning. Peter undrede sig over, at det ikke var alle, der havde en limonadebåd. Værsgo. Tak. Han var ikke sikker på, hvordan det ville gå. Men han ville ikke give op, så længe han stadig havde limonade tilbage. Peter talte hverken katte eller hundesprog. Men han vidste, når de tikkede. Han kunne kun give dem en lille smule, for resten af limonaden skulle skaffe ham en fodbold. Men Charlie og Knokke kendte ikke til Peters plan. De var bare tørstige. Jeg vil gerne bede om lidt limonade. Eller måske ikke alligevel. Må jeg give dig et godt råd? Folk vil ikke have et glas, der er slikket på. Folk køber godt nok mange kaffemaskiner. Jeg har lige pakket 15 ind i træk. Der er du. Jeg har let efter dig alle vegne. Peter ville gerne have leget lidt mere med indpakningsfolkene. Men han måtte se at komme hjem med de bukser. Peter havde ikke været væk ret længe, men da han kom tilbage, var gaven forsvundet.
Og tak, fordi du hentede mine bukser, Peter. Jeg ved, hvor nysgerrig en lille abe kan være. Så jeg har gemt gaven væk. Så tænker du ikke så meget på den. Men det gjorde bare Peter endnu mere nysgerrig, at gaven var gemt væk. Peter havde aldrig før lagt mærke til, at væggene var pakket ind. Det lignede gavepapir uden på mere gavepapir. Måske var der 100 lag tapet på den væg. Eller måske ikke. Da han var nået til det sidste, forsøgte han at sætte det hele op igen. Men det ville ikke sidde fast. Så fandt han ud af, hvordan han kunne gøre det til det perfekte badeværelse til professorens fødselsdag. Er det dig, Peter? Husk lige at vaske hænder, inden professor Wiesmann kommer. Og gider du sørge for, at skålen med hendes yndlingsfrugt står fremme, hvor hun kan se den? Så nemt slipper du ikke. Du har ikke vasket hænder. Den her er helt klistret. Okay nu. Hvad er der sket herude? Professor Wiesmann. Hjælp mig med at fjerne det her. Hej med dig, Peter. Har I styr på det hele? Jeg er der lige straks. Jeg har købt dine yndlingsfrugter. Værsgo og spis. Det er en banandarin. Man kan ikke sætte skrald på frugt, Peter. Det kan kun naturen klare. På den anden side. Naturen laver ikke banandariner. Undskyld. Ja. Tillykke med dagen. Fra Peter og mig. Åh, det skulle I da ikke. Vil du hjælpe mig med at pakke den ud, Peter? Jeg ville aldrig have gættet på, at der var en CD i den store æske. Det var derfor, jeg pakkede den ind på den måde. Åh, min yndlingssymfoni. Du huskede det. Tak. Lad os høre den, mens vi spiser. Her, nu skal jeg. Peter tænkte, han hellere måtte spise noget. For det der kom nok til at tage noget tid. Det var en varm dag på landet, og Peter elskede at tage ud og sejle. Med sin legetøjsbåd altså. Selv en legetøjsbådkaptajn kan komme ud for oprørte vande i sin perfekte yndlingsdam. Kaptajner græder ikke. De reparerer. Eller beder en ven om det. Jeg kan have den sejlklar til dig igen i morgen tidlig, kaptajn. Så nøjagtigt 10 sekunder før morgen tidlig næste dag. Lige på slaget.
Hvad så, Artie? Så er du klar til at sætte sejl igen. Løb Peter tilbage til sin perfekte dam for at sætte sejl. Nu havde han en båd, men ingen dam. Og åen var blevet til en lille bæk. Hvor kunne en hel dam forsvinde hen? Han fandt ikke sin dam, men han fandt en mystisk væg i åen. Det var der, alt vandet var. Det var fanget bag væggen i åen. Hej, Peter. Leder du efter bæverfamilien? Bæverne har bygget en dæmning for at lave den der store dam. Du ser nok aldrig bæver inde i storbyen, vel? Jep, det er dem, der er gang ind i skoven. Jeg har taget nogle billeder af dem. De kan ikke lide, man kommer for tæt på, når de arbejder. Hej, hej! Så det var bæverne. Peter forsøgte at fortælle dem, at deres grene var ved at drive væk. Han var nok kommet for tæt på. Hvis bæverne ikke ville have, at han så på, måtte han jo bare lege med sin båd. Hvis han ikke måtte lege deres dam, kunne han lave sin egen. Han skulle bare have bygget en dæmning, ligesom de havde gjort. Der måtte være en nemmere måde at skaffe træ til en abedæmning på. Fru Rinkins affaldstræ. Har du leget godt med din fine båd? Du vil gerne have affaldstræet. Værsgo. Jeg spænder vognen bag Leslie, så du slipper for at forslæbe dig. Nu havde han træ. Hvad kunne han ellers bruge til at stoppe vand med? Værsgo. Det vil give dig varmen. Peter tænkte på to ting. Hallo? Hvor smagte den her kakao bare godt. Og at han var ved at give op. Hvordan kan en abe have det sjovt, når alle hans ting fryser til is? Og så vidste han lige hvordan. Bange for, at det bliver endnu koldere i morgen. Det er jeg ked af. Men du kan jo stadig have varme drømme. Godnat. Koldere i morgen. Peter kunne næsten ikke vente. Husk nu din hue.
Peters plan virkede. Han havde lavet et bowlingsæt af is. Endelig havde han det sjovt. Og så gjorde Hoppe noget helt uventet. Først troede Peter, at æren havde bowling. Men Hoppe ville bare have de frosne nødder. Peter og Hoppe spillede hockey, indtil solen gik ned. Og så gjorde han klar til den næste dag. Om morgenen pakkede han så godt ind. Du får ikke brug for hue og hasteklæde. Det er varmere i dag. Det var en perfekt dag. Det viste sig, at vinter også kunne være sjov. Bortset fra, at nu er det ikke længere koldt nok til at fryse noget til is. Så meget arbejde for at opfinde sjove ting, og så var det til ingen verdens nytte. Vinter. Det var noget sjovt noget. Er det allerede begyndt? Der skulle komme masser af sne i nat. Godt, at jeg har fået købt mig en ny skovl. Måske var det alligevel ikke så tosset at opfinde sjove ting. Det gjorde, at han kom igennem den første del af vinteren, indtil den første sne kom. Peter, det sner ind i huset. Ja, vinter er noget sjovt noget. Og aber elsker noget, der er sjovt. Var det sjovt at hjælpe over hos Basketti i dag? Den nervøse mesterkok grillede det, han troede, var hans Giorgino-burgere. Jeg håber, at de alle kan lide dem. Jeg har aldrig fået vegetarburger før. Jeg tror ikke, de er perfekte, Daddy. Nej, jeg er færdig. Jeg vil aldrig mere lave mad. Aldrig. Hvordan kunne det ske? Jeg tror, der er sket noget med de der bøffer. Noget abe-relateret. Jeg forstår. Hans opskrift var perfekt, men hvordan kan jeg bevise det? Følg med mig alle sammen. Her er mesterkokkens opskrift. Nej, det er ikke opskriften, Peter. Det er mesterkokkens plan for udvidelse af haven.
Åh, Peter, har du lavet burgerbøfferne ud fra det her? Okay, så starter vi forfra. Garbanzobønner blandes. Det gør vi ikke med hånden. Tomater hakkes. Peter hjalp med at følge opskriften og huskede endda noget, som mesterkokken glemte sidst. Hvad kan jeg lave, hvis jeg ikke skal være kok? Det eneste, jeg kan, er at lave mad. Nettie! Der er brandbiler uden for restauranten. Er alt okay? Det er mere end okay. Det er lækkert! Hvad? Hvad foregår der her? Peter fortæller, han lavede de burgere. Ikke dig! Jamen, Nettie, kan du forstå Pedro? Nej, men det, der er vigtigt, er, at de her burgere er lavet efter din opskrift. Mesterkok Paschetti, det her er den bedste vegetarburger, jeg har smagt. Vent lidt, sagde du ikke, at du aldrig har smagt en vegetarburger før? Jo, så det er også den bedste, jeg har smagt. Undskyld, er det din? Den har dit billede på. Hvor dufter det godt, det der er i æsken. Mine Giardino-burger. Hvor er jeg glad. Jeg må græde. Wow, kokken er vist lidt følsom. Nå, er der nogen, der vil have en bøf mere? Ja! Kaninerne var for hurtige. Peter var nødt til at overliste dem. En i hus, seks tilbage. Til alt held for Peter var kaninerne for små til at vide noget om fodspor. Det kræver mere end en overlegen hjerne og overliste kaniner. Det hjælper at have kasket på. Tre hus, fire tilbage. Egon bryder sig ikke om overraskelser. Ikke engang de små af slagsen. Han talte skålene. Han havde fanget hvide, plet, sortører, uldhale, brune og hoppeeren. Og tilføj at blive fanget af en abe til listen over overraskelser, som Egon bryder sig meget lidt om.
Det er ikke alle fodspor, der fører til nuttede små kaniner. Hej, Peter. Hvad laver du? Bill var snart færdig. Tiden var ved at løbe ud for Peter. Peter havde fanget samtlige kaniner, undtagen Herbert Andersen. Og Bill var lige på trapperne. Peter havde ledt alle vegne. Det, han havde brug for, var en kaninekspert. Men hvem vidste en masse om kaniner? Det her gik jo slet ikke. Peter forsøgte at forklare hende, at der ikke var tid til at lege med uldtotter. Hun måtte hjælpe ham med Herbert Andersen. Det der var ikke nogen almindelig uldtot. Det var bagdelen af Herbert Andersen. Hej, Peter. Holder du kaninerne med selskab? Tak. Som belønning for, at du har gjort det og været så tålmodig, vil jeg lade dig holde en af dem lige nu. Det er ikke nemt at holde kaniner. Det handler om at bevare overblikket. Trin 1. Løft haspen af. Men du vil da gerne holde en af dem, ikke? Okay. Du er godt nok en forsigtig abe. Hey! Hvordan er det, æren kommet ind? En af de ting, Peter holdt mest af ved at være på landet, var, at han havde sin egen jernbane. Hallo? Oh, hej, Bill. Dragfjordkongressen er lige færdig. Jeg kommer hjem med tog nummer 7. Okay. Hvad tid ankommer de tog til stationen? Nummer 7 er hjemme præcis klokken 3. Okay, så ses vi der. Hej hej. Peter, du gider sikkert ikke at køre med ind til stationen og hente Bill, gør du vel? Ja, det er for tidligt at køre nu. Hans tog kommer først om flere timer. Og lad mig vise dig, hvordan det foregår. Det her er det tog, Bill kommer med. Og det her er dig og mig. Selvom vi står på togstationen, er vi nødt til at vente til klokken 3 på, at Bills tog er nået herfra og hertil. Okay, vi kan køre i god tid, så kan du se, hvordan det rigtigt foregår. Hvor var det spændende. Peter havde aldrig været på togstationen før. Næh, goddag, de herre. Man skal måske på farten. Jeg vil anbefale jer at rejse med båd. Nej, vi skal ingen steder. Peter vil gerne se, hvordan det foregår. Nå, vil I så ikke hellere se det inde for selve stationens hjerte? Må vi godt gå derop? Ja, selvfølgelig. Min bror er stationsforstander. Jeg har hans frokost med. Hej, Flint. Hej, Clint. Det er mine venner Peter og... Ja, du er mand med den gule hat. Jeg kan se dig i byen heroppe fra, fordi du rager op som... som en stor gul ting, der rager op. Ja.
Ja, jeg har en lille abe her, der gerne vil se, hvordan en rigtig jernbane fungerer. Nå, jamen, jeg er stationsforstander her. Herfra kan jeg følge alle tog på linjen. Det er vigtigt, at jeg følger alle togene, så køreplanen bliver overholdt. Se der for eksempel. Tog nummer 1 skulle gerne nå frem først. Nummer 2 som det næste. 3 som tredje. Ha, så simpelt. Ja, netop. Jeg skal sørge for, at nummer 1 kommer op foran nummer 2. Nummer 2, jeg skifter dig ind i vigesporet, så nummer 1 kan komme forbi. Den er god, stationsforstander. Så jeg skal have skiftet spor, for at nummer 1 kan komme foran. Peter fulgte nøje med i, hvordan stationsforstander Flint gjorde sit arbejde. Og så er det nu, vi skal have tog nummer 1 til perron. Se her. Kom med mig. Og der har vi nummer 1 lige på slaget. Nu ved du nok til at passe jernbanen alene. Frokostpause. Nej, tak. Gårderne, godsvogne, er du ude på at snyde mig, Klint? Nå, stryg lige storsejlet, Flint. Hvad er der galt? Din er stor. Min er helt smalt i enderne, som noget, der er smalt i enden. Jamen, jeg skal dem i halveren. Halveren halv. Jeg laver en ny, så jeg kan vise dig, at du er lige så galt på den, som bukser på en øre. Du kan være dommer. Kommer du? Burde du ikke blive og passe jernbanen? Nej, det er okay. Jeg går altid en tur i frokostpausen. Hvis der sker noget usædvanligt, så ringer den der alarmklokke. Peter må godt blive der. Han kan ikke gøre nogen skade. Husk det nu. Vær en god lille abe. Hej, venner. Åh, du er vel nok flot, Peter. Tja, eller halvdelen af dig i hvert fald. Jeg gætter på, at nogen skal have et halvt bad. Forhåbentlig, men Peter vil ikke gå i bad længere. Jeg forstår det ikke. Måske føler Peter, han er for gammel til at bade. Selvfølgelig, det er da det. Min lille abe er ved at blive stor. Nu ved jeg lige, hvad jeg skal gøre. Kom så, Peter. Vi skal indenfor. Oh, tak, professor Wismann. Det er geni. Tja, ja. Nu har jeg forstået dit problem med at bade, Peter. Og jeg er enig. Nu er du stor nok til at tage brusebad. Tænd for vandet, Peter, og se, hvad der sker. Peter. Okay. Vicky i badekar. Vicky i bruser. Jeg har brug for en god tur, hvor jeg for en stund ikke tænker på nogen problemer. Men nogle gange er det sværere, end man skulle tro, ikke at tænke på noget. Bobler. Måske var springfyr på en eller anden måde tæt på. Hej Betsy. Hej Steve. Hej så. Betsy var god til at lave bobler, men hun var ingen plastikfrø. Hej Peter, vi vasker hunden for at tjene penge. Vil du hjælpe? Uh-huh. Ja Peter, giv min hånd. Der er noget sæbe og noget vand og nogle bobler og sæbe.
Peter kan hjælpe med at lave bobler, som skal tiltrække beskidte kunder. Peter fandt ud af, at bobletrækanten var i stykker. Men en boblefirkant ville sikkert kunne klare det lige så godt. De snød også mig den første gang, jeg prøvede dem. Det er lige meget, hvilken form boblelaveren har. Boblerne bliver altid runde. At lave så mange bobler fik Peter til at savne springfyr endnu mere. Charlie, du er mere mudder end hund. Hey Peter, vil du hjælpe mig? Vil du vaske Charlies bold? Nu skal du ikke være bange for at få noget af det der rene vand på dig. Selvfølgelig. Parken. Mudderet. Charlie. Åh, nej, nej, nej. Du bliver bare mere beskidt. Nej, er Peter ikke så hurtig? Ja. Okay. Vi ses derhjemme. Du var hurtigst hjemme. Hvorfor løb vi egentlig? Peter, du er gået i bad. Okay så, nyd det. Jeg kan vide, hvad alt det handlede om. Et bad ville bare ikke være et bad uden bobler og springfyr.